Hej sammen, og velkommen til den her video. Den her video bliver mere god, for det skal jeg købe hest. Så allerede mit humør er i top. Så lige nu er jeg for eksempel i castle på grund af en god grund. Det er onsdag, der er kommet nye heste ud. Der var seriøst totalt, der var mennesker her. Og det her, det var fyldt med mennesker, seriøst. Jesus Christ, jeg kunne bare se, at jeg skulle simpelthen bare ikke være med den der server. Ej, pæn hest, Alina. Pæn hest? Pæn hest, jeg bare lige sige. Jeg kunne bare fornemme, at jeg skulle bare ikke lige være herinde. Men her har vi min nye bedårende hest. Og jeg prøver ligesom at tage billeder, hvor man ligesom sådan går ind herinde, og så når man kommer ud, så... Men det fungerede bare dårligt, fordi der var alligevel, det var bare for meget. Så det her meget nemmere, synes jeg, det selv. Godt, så vi har forresten, det skal lige siges, at jeg ikke har nogen videoer om, hvilken hest jeg skal købe. Så det skal nok blive godt, fordi jeg kigger så meget på dem. Godt, vi har den her sådan sort, men så er den sådan lidt sted, hvor den ikke bliver helt hvid. Jeg har ikke set den der, jeg ved sådan ikke noget der. Og den lille plet der, okay, nice. Hvad? Åh, vent, hvad? Så den har sådan tre pletter. Hvad er det her? Den har en. Og så har den også en der. Så den har en, to. Det er en fejl, eller hvad? Tre. Er der også på den side? Jeg tror ikke. Den har tre, okay. Det, jeg ved ikke, hvorfor jeg gør så meget i pletter. Men den er nu faktisk ret sød, synes jeg. De der blå øjne der. Det ser faktisk ikke sød ud. Den kunne bare ikke se Nathan Christine, synes jeg. Jeg ved ikke, hvorfor. Den ligner Nathan Christine. Ej, den er virkelig pæn. Ej, jeg vil da godt lide den her hest. Nå, okay, den minder mig meget om Dragon Eye. På den måde, den er sådan lidt lille, men jeg håber også, man kan deltage i ponyfællesskabet med de her heste. Det er en pony, så jeg det går jeg ud fra. Okay, der har vi de samme blå øjne. Hvilke øjne er den her overhovedet? Det skal bare op. Okay, brune øjne. Ja, det kan jeg godt lide mig. Blå, og så er den sådan sort, og så er den... Okay, det er også ret bedårligt. Okay. Den her er nok ikke en af mine yndlings, fordi at jeg ikke særlig vild med sådan den her kombination af det her farve. Også fordi... det ser bare lidt grimt ud, synes jeg. Jeg ved godt, den ser pæn ud. Men i forhold til alle de andre, så... Det der, det ligner altså bare sådan noget. Det ligner altså bare noget hårdt, der er blevet afplejet forkert til frisør. Altså, eller sådan, man har prøvet selv at afpleje sit hår, fordi det er corona, så ved man ikke, hvor man skal afpleje det, fordi det gør ens frisør måske. Og så bliver det sådan lidt for lyst. Ja, held og lykke. Held og lykke næste gang. Okay, så har vi den her, den er bare... Ja. Det er den. Men så er det så, ja. Den er meget basic. Jeg synes altså faktisk, at de her heste er en ret meget basic. Forhold til de andre, vi har haft selvfølgelig. Altså, nu skal vi tænke på den her. Altså, den har jo noget, og den her er også, wow. Og de her, de er sgu meget over den. Altså, den der, tror, nogle af dine, der er mest detaljerede her, det er den her og den her. Og så skal man tænke på, hvor meget detaljeret den her har. Godt, så mit valg står lige ret meget mellem den her og den her. Ja, Victoria, jeg har set dig. Jeg har set dig. Wow, det her, det er meget godt. Men jeg ved ikke helt, hvad jeg skal vælge. Okay. Victoria, I guess, det er bare, Victoria har vist dit showbiz, wow, ja, yeah. Ja, yeah, nice, otte, er Julie, Julie, min mand, Mia, hvad laver Mia også? Mia!
Jeg kender dig. Hvad er det, der sker, folkens? Feta og os. Hvorfor bliver... Hvorfor skriver Victoria Rikke A4? Guys, hvad sker der? Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er kommet for meget. Jeg vil ikke have. Okay. Hvad sker der? Det her bliver en meget mærkelig optagelse, okay? Jeg føler jeg. Jeg stod bare og snakkede mig væk. Hvad var jeg der? Oh my god! What? Oh my god, hvor er jeg til optaget? Oh my god, hvor meget kan der ske på 9 minutter? Jeg ved ikke. Mener det simpelthen. Okay, jeg synes også bare, et fortjener. Er du kæft, der er skilt? Jeg ved ikke, hvad der sker. Julie, hvad er det live? Hvad? Julie, er du live? Hvad? Oh my god, det er så godt. Jeg så livestream, det kan man høre i baggrunden. Sneak and grab my. Jeg kan lyde meget smidt. Okay. Du kan høre meget smidt. Jeg går og svarer mig alligevel ikke. Jeg løber væk. Okay, run. Oh my god. Jeg løber. Fuck, det er dårligt. Jeg henter lige min hæs. Fuck, jeg har grebet hæs. Skal jeg bare lige... Det går forfærdeligt. Jeg skal lave noget om nogle 30 skal minutter. Skal jeg få jeg ved ikke, hvad I laver. Hvorfor er I sådan der? Jeg håber, det er i orden, vi kan høre jeres livestream. Jeg ved ikke, lige hvis jeg kommer med hæs. Jeg vil bare gerne grebe hæs. Hvorfor skal I være efter mig? Hvorfor skal I være efter mig? Oh my god, freaking god. Vi tager en handling kort. Den her hest, synes jeg, der minder lidt for meget om... Du kan godt købe en hest. Jo, tak. Tak, guys. Tak. Skønt. Jeg ser jer. Jeg vil gerne give lidt venner med igen. Ja, ser jer. Ja, men det tror jeg, vi starter lidt. Hej, Victoria. Hej. Godt, men jeg synes faktisk, at den hest, jeg gerne vil købe, er den her. Fordi jeg har ikke nogen hest som den her. Og jeg synes faktisk, at den er rigtig pæn. Den er faktisk ret pæn, men jeg tror, at bare den minder lidt meget for meget om Dragon. Ej, og det giver mig sådan lidt... Det giver mig bare lidt for meget. Så jeg tror faktisk, at den her, men det er bare lige, hvad den kommer til at hedde. Men den kan modstå kulde. Har ingen idé, hvorfor, men jeg tror bare, at jeg vil gerne have et algastika. Så jeg har i hvert fald to ting, og jeg tror godt, at man kan hedde. Det er sådan en af Miracle Queen, og den anden er Heart Hunter. Så lad os se, om jeg kæder med Heart først. Nej, så bliver det nok Miracle Queen. Miracle Queen. Mirakeldronning. I like that. Fordi hun er sød. Okay, jeg gør det.
Hun er en dronning, guys. Hvis I ikke har indset det, så indser det nu. Ej, seriøst. Det er mere, det er så meget med skør på. Altså, det køber den her hest nu. Der har været meget action med den her. Meget action. Jeg har været med mit livestream, i hvert fald. Det er i hvert fald lige nu. Yay! Jeg kan ikke se de andre, rigtig for. Fordi jeg går af deres heste. Men nu skrider jeg. Bye bye, tschüss! Tschüss, meine Schweiz, meine Kinder. Måske ikke mine børn, men altså, pff. Ja ja, de kinder, haha. Så lad os komme ind og se den her nye juvel. Seriøst. Det er en mirakeldronning. Og jeg tror nok, jeg bare vil kalde den for Christine. Fordi, hvad var det for en lød? Så er det bare, fjæv. Så startede vi, så gjorde det så godt. Du var så god. Du kiggede på. Du var god positiv energi. Ej, okay. Man kan godt se, det er en pony. Men altså, jeg elsker det. Det er vildt. Jeg elsker den. Okay. Okay, det er nok en af mine yndlingsponyer. Der er helt spillet. Ikke fordi den er helt ny, men fordi den er vidunderlig. Se, altså den er, den er bare god. Den er bare en god kombi af kærlighed. Og jeg har bare heller ikke så mange heste, der er sådan sort og hvide. Altså, jeg har det selvfølgelig, men det er ikke sådan sort og hvide. Jeg tror faktisk, jo, det er kun, egentlig kun Cake Love. Cake Love er den eneste. Så, men jeg synes ikke, den har den her søde over sig. Se, det er kun de her to, der har faktisk noget til fælles. Men vi skal lige have lavet et outfit til den her hest, fordi det synes jeg fortjener. Et sødt, dejligt, pænt outfit. Godt, nu har jeg faktisk præcis sikkert et tal, jeg kommer på. Men det tal vil jeg udlægge nu, folkens. Jeg ved ikke hvorfor. Det er bare et pænt tal, og vi vil bare udlægge det. Det er måske lidt ondt. Men folkens, jeg derude, I kan måske få lov til at gætte, hvorfor jeg har valgt, at den skal hedde Miracle Queen. For det er ikke bare en lille ting. Men der er en lille gemt mening bag den. Fra en side jeg af. Så der har jeg godt tænkt, ved I, hvilken serie er det fra, eller hvad? For det kunne godt være, at I havde sådan, der var, wow, det er fra den serie. Og hvis I er sådan, wow, og I faktisk var ret, så er det ret nice. Så hvis I måske bare lige havde en idé om det, så kan I måske lige gå ned og gøre det. Så der er det der man til den, har jeg i hvert fald fået ved. Jeg ved ikke helt, om jeg behandlede på den. Ikke lige nu. Nu har jeg lige brugt så mange andre penge. Der er måske noget pænt nu. Godt, så vi har alle de normale, rosenklubber, bam bam og bam bam. Så, og så er det her. Godt, så det kommer ud fra, at dens man er helt sort, eller er det der hvide der? Og det ødelægger man en del. Der ødelægger man faktisk meget cuteness over den, hvis man nu tager det. Så det gør vi ikke, fordi det var faktisk ikke bare godt igen. Her er Maggie. Jesus Christ, hun så mig godt. Folkens, tak fordi I så med i den her video. Og måske vil jeg købe en mere af de her heste her, fordi jeg kan faktisk virkelig godt lide. Jeg kan sådan, wow.
jeg kan vælge godt lide den. Så hvis nu I synes faktisk, at det her var også bare en rigtig god video, så husk at smide en like, og husk at smide en kommentar og skrive, om hvilken hest af de her, der faktisk var jeres unikke heste. Om I godt kunne lide den her hest, der er købt, eller om det bare var den forkerte hest at vælge. Så ja, det var det. Så er der ikke mere at sige end hej Karin, og farvel Karin. Bye bye.